Som selvstændig håndværker skal du være effektiv på byggepladsen, men du skal også være effektiv i hverdagen. Og Julie Meyer, hvor er den største effektivitetsforbedring for en håndværker? Jamen det er blandt andet ved at kigge på sit administrationsforbrug. Hvad er det, man bruger tid på, og hvor er det, man kan forbedre i forhold til de forskellige programmer, der kan hjælpe den daglige drift. I har lavet Digimatcher. Hvordan fungerer det? Jamen Digimatcher er en platform, som er gratis for håndværkerne at bruge, så på få minutter kan de egentlig indtaste nogle simple informationer omkring, hvad de leder efter at optimere, og så er det, vi matcher dem op med de programmer, der hjælper deres hverdag. Og hvad er fordelen for håndværkerne? Jamen det er jo også bare utrolig meget tid, så de får mere tid til alt det sjove håndværk, og så er det også bestemt også bare rigtig mange penge på bundlinjen. Så det kan blive sjovere at gå på arbejde, og du kan tjene flere penge. What's not to like?